Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vlogger min dag. Jeg starter med at tage noget tøj på, så en Get Ready With Me. Og så viser de produkter, at jeg bruger sådan noget sådan deo, og sådan noget, man kan kalde det et produkt som sådan. Og by the way, det der, det er make-up fjerner, jeg kan godt lide sådan, at jeg bruger det i mit ansigt, så mit ansigt er helt klistret. Så hvis jeg lige klipper alle de produkter sammen, så danser jeg lige lidt, fordi jeg danser sådan cirka hver dag. Rigtig tit i hvert fald. Så skulle jeg til at spise noget morgenmad. Der er noget fisk, der er noget pålægchokolade og noget kyllingepils. Mini haul, fordi jeg lige var i normal med min bonusfar. Og sådan det der multi noget, det er sådan... Ja, det er ikke helt mig. Men det var da sådan... Det er ikke noget, jeg vil købe igen i hvert fald. Så spilte jeg lidt Sims, hvilket er mit yndlingsspil. Så fik jeg lavet min egen lidt bløde creme. Så spiste jeg is. Så skulle jeg lige skifte noget tøj, fordi jeg havde det rigtig varmt, det tøj på. Så lavede jeg nogle dansevideoer igen, fordi igen, jeg elsker at danse. Så fik jeg lige sat mit hår om, for at det der flætning op på cremen. Så var det hver aften, og så skulle jeg... Så igen en Get Ready With Me til at gå i seng. Tak fordi I så med. Jeg håber, vi finder med resten.